velkommen til den her video. I dag har jeg været på Hjallerup Marked sammen med en af mine venner fra min klasse og hendes to lillesøstre og hendes mor. Og så har jeg købt nogle ting, og jeg har købt 3 squishes, og jeg har brugt alle mine penge, fordi jeg har også købt sådan en billet for 30 kroner, fordi man sådan skulle have en billet for at kunne prøve de der rutsjebaner på Hjallerup Marked, fordi der er sådan nogle rutsjebaner, eller sådan nogle et tivoli midt i det hele. Så yes, og nu vil jeg bare lige vise de 3 squishes, jeg købte, og jeg er sygt glad for dem, fordi 2 af dem er en original indpakning, og en af dem er uden indpakning, men er virkelig stor og airy og soft. Så ja, lad os komme i gang. Okay, så jeg starter med at vise den der sådan ikke har indpakning, og det er sådan det her hamster, og den dufter sygt godt. Og jeg vil lige prøve at squish. Det her, det var nok den mest slow, de havde. Den er virkelig slow, vil jeg sige. Og det jeg elsker ved den, prøv at høre. Den er vildt airy og mega soft og sådan. Og det jeg elsker ved den, det er man squisher, og man kan se hendes fingeraftryk. Det er for... Ja. Det er for sygt, at man kan se hendes fingeraftryk. Man kan bare se, når man squisher den, så prøver den sådan ud i det. Det er vildt sejt. Jeg kan virkelig godt lide den her. Så yes. Og den ramte lige lidt for langt. Okay, nu vil jeg vise den der har en original indpakning. Og som jeg sagde, der er 2, der har en original indpakning. Men den første er den her. Den faldt så lige ud af indpakningen. Men det er den her indpakning. Den kan godt lukke her. Det er bare lige godt. Men det er bare sådan her ud. I love squishy. Og så er der nogle dyr her. Super soft. Hvor der står bare sådan. Og bare sådan står der også sådan I love squishy. Og alt muligt hernede. Og så er der nogle søde dyr her. Så den er jeg bare vildt glad for. Og nu skal jeg have squishen. Og squishen så sådan her. Og det her, det opdagede jeg først lidt senere. Den har sådan et hul her. Men det er lidt lige meget. Og jeg vil bare lige prøve at squish. Den er sygt soft. Og man kan se hendes fingeraftryk. Det her oppe, jeg har squishet i indpakning og lidt ude af indpakningen også. Det er så sjovt. Prøv at se på det her, ikke også? Hvis I kan se. Og så på det her oppe. Sådan, det ser meget anderledes ud. Og så det her bare meget blødere også. Så yes. Nu vil jeg lige prøve at squishe i indpakningen. Og så har jeg den. Undskyld for poslådene. Men altså, den falder hele tiden ud. Nej. Jeg kan ikke lige squishe i indpakningen, fordi den falder bare ud. Men den er jeg i hvert fald også sygt glad for. Og ja, indpakningen, den er så lidt på hovedet. Den er bare lidt på hovedet. Og jeg prøver lige igen. Jeg håber, I kan se det. Og jeg tager lidt ud. Den er jo bare super god, den her. Den kan jeg rigtig godt lide. Og jeg har jo, som I ved, havde jeg en squishy i en original indpakning, og det var den der ice cream. Sunny squishy ice cream. Men jeg ved så ikke lige, hvad mærke det her det er fra, fordi der står ikke noget mærke herpå, men det er jo på en måde en original indpakning. Så yes. Okay, nu er det til den sidste med en indpakning, og den her... Ja, det er fordi, der faldt noget der. Og den her har jeg ikke haft ud af indpakning, fordi det er sådan, ja, det er den her gorilla. Og det er fordi, man skal sådan hive i den her, og jeg vil ikke ødelægge indpakningen, så det vil jeg ikke gøre. Så jeg skal bruge en saks til sådan at lige klippe bagsiden op her. Kun lige heroppe, så jeg lige kan have min hånd ned sådan. Men nu vil jeg lige squishe indpakningen, tror jeg. Den er sygt airy. Se, den er også sød, men jeg skal den, fordi den har en indpakning. Det er vildt godt lide. Den er vildt godt. Og den dufter faktisk rimelig godt. Den dufter bedst af de her 3, de hamster. Så jeg tænker lige, at jeg vil prøve at åbne den her, hvis jeg kan. Og hvis jeg kan, så må jeg meget undskylde, fordi I vil sikkert gerne lige se den ude af indpakningen. Men jeg prøver lige at hente en saks, og der ligger faktisk en lige på mit bord. Men ja, jeg vil bare lige
åbne den, så yes. Jeg ved, undskyld hvis kameraet går på, men jeg ved overhovedet ikke, om den her den er god nok. Men nu vil vi lige prøve. Så jeg hiver lige ud her, så det kun kommer til at klippe bare sådan her. Sådan. Nu kan I se, der er sådan et lille hul her, hvis I kan se det. Så der klipper jeg bare videre her. Sådan. Det gik meget fint. Den er blå, den her. Jeg kan ikke lige få den helt ud. Jeg bliver lige nødt til at klippe ind på en lidt større, fordi det var faktisk lidt svært at få ind på den. Ompakningen den ser bare sådan her. Den er vildt cute. Der er sådan nogle søde dyr dernede. Og så står der bare et eller andet mærkeligt deroppe, som jeg ikke lige kan læse. Og alt det der. Og der står Squishy her. Og på bagsiden står der igen Donut Eat et eller andet der. Og ja, der er de der søde dyr igen. Og står der bare alt muligt. Så nu kan I lige se den lidt længere fra. Jeg ved ikke lige, hvorfor der ikke står noget her på. Det kan være, med selv skal skrive noget. Ej, det kan man jo ikke. Og her er Squishy. Den er soft. Lad os se. Soft. Den er mega soft. Men lad os lige prøve at se, om den er airy. Det kan man så ikke lige høre, når man squisher. Det kan man jo ikke lige høre, når man squisher ørerne på den. Den er så soft. Og lad os prøve at squish. Den er airy. Oh my god, jeg er glad for den. Okay, jeg er faktisk lidt ligeglad med, at den ikke er særlig slow. Og ingen af dem her har en licensing. Eller har de? Jeg har jo ikke set, om den her har, fordi den var en indpakning, når jeg ikke kunne tage den ud. Men det har den ikke. Så jeg kan virkelig godt lide den her Squishy. Den er ikke en af de sådan... Og det her det er nok en af de sådan sødeste Squishy, jeg har. Og det er nok en af de bedste indpakninger, fordi den føles bare så dejlig. De andre to indpakninger, de er jo sådan lidt anderledes. De mærker sådan anderledes. Så jeg lidt i indpakningen. Se, så kan jeg se, hvad her. Så det var bare den sidste. Se om vi kan. Så falder den på gulvet. Okay, det var simpelthen alt for den her video. Hvis I kunne lide mig, må I gerne give et like eller 2. Og skriv en sød kommentar dernede. Og tryk på klokken dernede. Så ja, I må like, abonnere og kommentere. Så ja, vi ses i min næste video. Og ja, hej hej.